En hel verden har brug for og er på jagt efter nye og mere effektive måder at bruge verdens energiressourcer på. Men det er ikke ligegyldigt, hvilke løsninger. Der er brug for intelligente energiløsninger. Det vil netværket Energy Vision være med til. Målet med Energy Vision er, at vi skal skabe en platform eller en ramme for det nordjyske erhvervsliv inden for energiområdet. Det er jo at få skabt sådan et nordjysk fællesskab, hvor vi ligesom ved at have indblik i, hvad andre inden for den her energisektor kan være med til at løfte hinanden. Energi er en forudsætning for liv og velfærd hos verdens stærkt voksende befolkning, men også en potentiel kilde til at ødelægge jorden. Der er derfor en massiv omstilling i gang i måden, vi forbruger energi på. Generelt set kan man sige, at hele verden over de næste 20-30 år kommer til at bevæge sig i retning af en mere effektiv energiforsyning og en mere grøn energiforsyning. Her har Danmark en helt unik position ved at gå foran i både at vise, at det kan lade sig gøre, at det kan betale sig, men også i at udvikle de teknologier, der kan sikre en grøn omstilling til en god penge. Derfor har vi også et næsten Joachim von And-agtigt potentiale for eksport på det her område, hvis vi kender vores besøgelsestid. Det gælder Danmark som sådan, men det gælder selvfølgelig i særdeleshed de dele af Danmark, der har valgt at gå foran på det her område. For eksempel i Nordjylland, hvor rigtig mange aktører er med helt i front. Netværket Energy Vision medvirker til, at Nordjylland kan levere, hvad verden har brug for og er på jagt efter intelligente energiløsninger. Ambitionen er jo, at vi ved at bringe forskellige aktører sammen på tværs af brancher, fagområder og også bringe universitetets kompetencer i spil, kan gøre alle relevante aktører bedre. Det giver energi at være en del af et fællesskab, og det handler Energy Vision også om. Sammen kan nordjyske virksomheder bedre møde verden og udnytte mulighederne. I Nordjylland er der en masse innovative løsninger på at effektivisere forbruget af de kendte energiformer og løsninger på at bruge nye energiformer. Virksomhederne skal egentlig bare bidrage med input til netværket omkring, hvad det er, de kan i den her sammenhæng. Sådan at det bliver tilgængelig viden for alle de andre, at her er der altså også nogen, der kan sådan og sådan, og det kan så måske bruges i en eller anden sammenhæng. Aalborg Universitet er i samarbejde med en række virksomheder førende, når det gælder om at gøre biomasse til brugbar energi, om at fange solens og vindens energi eller lagre den i brintceller. Universitetet har en stor masse på energiområdet. Vi arbejder inden for en række forskellige energidiscipliner og har i hele vores arbejdsmåde en stor tradition for at samarbejde med erhvervslivet. Så vi har evnerne egentlig til at få forskningen ud i, hvor den ud at arbejde i erhvervslivet, hvor den kan omsættes til arbejdspladser og til nye produkter. Energy Vision bygger oven på alle de innovative løsninger og initiativer, som findes, og deler den eksisterende viden til gavn for netværket. Altså vi forsøger jo med netværket at skabe en synergi, der gør, at ikke kun bliver 2 + 2 lidt mere end 4, men vi vil gerne have 1 + 1 til at give 11. Ja, det ville jo være rigtig dejligt, hvis det kunne lykkes at skabe lidt mere end det, man i almindelighed gør. De nordjyske virksomheder, der kan levere de mest intelligente løsninger til at bruge energiressourcerne mest fornuftigt, mest effektivt, vil tjene penge i fremtiden og skabe vækst. Det er kernen i Energy Vision-netværket.